Hvorfor var det egentlig, at du henvendte dig til FOA? Jamen det gjorde jeg, fordi jeg havde fået en kontrakt, som jeg ville egentlig bare have til at læse den igennem og se, hvordan ordlyden var, om den var, som den skulle være. Jeg spurgte selvfølgelig, hvor jeg arbejder, hvordan jeg havde været ansat, og begyndte endnu mere at fokusere på, at jeg måske skulle have haft den kontrakt nogle år tidligere, end jeg fik. Så bad han mig mine kontakter med om at finde lønsedler frem, og så sendte jeg lønsedler for de 5 år, jeg har været ansat. Og så regnede han lidt på det. Og så, ja, så kørte resten nærmest af sig selv. Altså. Hvor lang tid gik der, før medarbejderen fra FOA og sagde, at der er så penge her? Jamen, det tror jeg faktisk allerede var på det første møde, at han sagde, at det her, det ser ud til at være en ret sikker sag. Og da jeg så fra jeg havde det første møde til beskeden kom, der gik der vel et par måneder eller sådan noget, 3 måneder måske. Så det var en god gave. Var du overrasket? Ja, det må jeg sige, jeg var, fordi det var slet ikke med det formål, jeg gik til FOA. Så ja, det var jeg da. Ja, god overraskelse. Der bliver altså en god sommerferie, eller et nyt gulv, eller et eller andet, ja. Det er dejligt. Hvad vil du opfordre andre til? Jamen, jeg synes da helt sikkert, at man skal, hvis ikke selv, man kan så gå til sin fagforening og få kigget på sine lønsedler, lige se, om de er, som de skal være. Om der står de rigtige tal, både foroven og forneden. Det, der var problemet med mig, det var foroven faktisk, at der stod en helt forkert aktivitetsdato, som burde have været 5 år tidligere, end den var. Så det vil jeg da gerne opfordre til. Det er godt betalt sig i sidste ende. Ja, det må jeg sige. Jeg har kun gode erfaringer.